Jeg kan høre dig klart og tydeligt. Lige nu befinder jeg mig uden for det fattige lejlighed, hvor familien bor. Jeg vil gå indenfor. Goddag. Mit navn er Bent Iversen, og jeg vil lave en reportage om novellen Aften, som handler om jeres liv. Velkommen. Okay, hvordan har du det været med at være midt i en skilsmisse? Det ved jeg ikke. Forfærdeligt. Stakkels barn. Hvad er det, der ikke må blive sat igennem? Ja. Nå, mor. Hvordan kan du sætte dit barn i sådan en situation? Altså, jeg vil ikke sige, at det var frivilligt. Sikke et ego. Hvordan har du det med at tage Hannes fars plads? Jeg ved ikke. Jeg tror ikke, at jeg tager hans plads. Har du slet ikke tænkt på følgerne ved at blive gift med en enig mor? Det er jo kaos. Kaos, siger jeg. Jeg vil slet ikke fortsætte med det. Tilbage til dig, Jacob. Goddag og velkommen. I dag har vi Tove Ditlev i studiet. Goddag, Tove. Goddag. Ja, de fleste af dine bøger er selvbiografiske, men den her omhandler en anden familie. Hvordan kan det være? Altså, den er jo ikke kun baseret på familien Jørgensen, da jeg også selv er skilsmissebarn. Jeg har ligesom fået inspiration begge steder fra. Bare på forskellige måder. Hvordan vil du selv formulere dit sprogforbrug? Dansk. Meget simpelt at formulere. Mine tekster er nok ikke de sværeste at forstå. Jeg skriver nok mest om dagligdagen. Min dagligdag altså. Jeg tager ikke privatlivet særlig højtidigt. Ja, du har været gift 4 gange, narkoman, og flere gange på mentalhospitalet. Og har forsøgt at tage dit eget liv 2 gange. Er det ikke noget at værne over? Nu hører ægteskaber og narko ligesom sammen. Jeg mener jo, at mine bøger har fået sin succes på grund af handlingen, som jo har været mit liv. Både min dårlige barndom og min senere galskab. Ja. Hvilket miljø lever Hanne og hendes familie i, og har du selv været igennem det miljø? Altså, det er jo et meget fattigt miljø, hvor Hanne frygter for familiens økonomi allerede som 7-årig. Altså, det er jo sådan, når en far forlader sin familie, hvor moren ikke tjener særlig mange penge, så er det jo klart, at man frygter at blive begravet uden tæppe på, som jeg selv skriver. Og den frygt har jeg også selv vokset op med, ligesom familien Jørgensen. Hanne. Ja. Tak fordi du gad komme, Tove. Og tak Sarah, fordi I gad at se med. Vi ses i næste uge, hvor vi vil snakke med nogle af Astrid Lindgrens slægtninge. Hej så længe. Prima donna, first lady on the stage, your devotees are on their knees to implore you. Can you bow out when they're shouting your name? Think of how they all adore you. Prima donna, enchant us once again. Think of your muse and of the cues round the theatre. Can you deny us the triumph in store? Sing, prima donna, once more. Sistine spoke of